Er du bare en luder, eller hvad? Er du bare en luder, eller hvad? Vent, der bliver højere! Je connais pas de surhumain, j'ai mon fer sur moi, gros y'a trop de souronia. J'suis ton rêve, t'es mon rêve, j'pourrais tuer pour toi, tu veux le faire, on ira. Beaucoup jettent l'œil et la pierre, ça guette l'auto et la paire. Les gens avec qui tu marches, faut que tu saches que c'est eux les pires. J'ai pas beaucoup d'attaches, j'ai même pas besoin de frères, j'suis un mec solitaire. L'équipe, j'ai fait du liquide mais pas pour demoiselle. Demoiselle, je sais que je peux t'emmener au marmoset. Y'a des affaires à proposer, faut te voir pour se reposer. Ok c'est parti, pour la famille faut le bain, toi t'es fatigué. Y'a comme la FLEP, faut du platine. Y'a 2 euros dans mon salon, mais tantine. Calcule comme si c'était du blé. Pas dans mon assiette, parce qu'il y a rien dans l'assiette. Ils m'ont pas donné raison quand j'étais à sec. Depuis j'ai fermé le cercle. J'ai fait comme toi, j'ai touché le santé, c'est comme des diamants. Oh my god, altså. Den var på taget ved konkursen. Er du nær? Gutter, det er mig, altså! Nej. Altså, hvad fuck? En mand ned. Næste blev spist. Nå. Vi ruller ikke stort mere. Har vi taget jeres store våben fra jer? Lille luderunge. Ja, det er godt, det er godt. Fuck, I har 5 wipes. Kan man ud af en gang mere, mand. Du ligger ned, mand. Man, fuck! Nej! Nej, jeg fik mere! Meget lidt ting. Hvad der sker, hvis man fucker med IS igen? Jamen, Okay, det er så fint. Næste gang, så er det bare imod med tilbud, når det er 2 deagles. Så undgår du at miste mange flere mænd. Det er... Ja. Er det fat bare? Ja, det er til at forstå. Godt. Så du griner, eller hvad? Så du griner? God tur hjem. Eller hvad? Er det sjovt? Nej, jeg griner faktisk ikke. Jeg ved ikke, om du kan høre det. Nu må I forstå budskabet. Det mørke sind, jeg så det. Det liv, hun har under munden. Hun tager dem, der vågner med. Hun sov med bladet under tungen. I don't fall in love. Det er voodoo, bitch, hun er ude for at fange et offer til. Det bliver aldrig mig. Den eneste overlevende. Hun ender alt på sin vej, og alle overser det. Hun blænder dem i ens fejl, jeg kan ikke overdrive det. Bare blikket der i en så kold og våd. Jeg bliver ved med at se